Velkommen til video 5, Ergativity, et specielt fænomen på kurdisk i datid. Og Ergativity, det er et engelsk ord, jeg har ikke lige kunne finde en dansk oversættelse. Men det går ud på, det er, at subjektet i sætningen står i akkusativ, og objektet står i nominativ. Og på dansk har jeg lavet en sætning her. Jeg så ham. Jeg er subjektet, står i nominativ, og ham, det er jo objektet, så det står i akkusativ, og så har vi verbum. Og så kommer problemet på kurdisk i datid, og det er meget forvirrende faktisk, fordi der skifter det. Der kommer det her, optræder det her fænomen, ergativity, det vil sige på kurdisk hedder det, min øv dit. Så jeg så ham, hedder altså min øv dit. Og min, det betyder mig. Og øv betyder han. Så hvis man oversætter det ord for ord, så står der mig, han, så. Og det er jo ikke det, det betyder. Det er jo ikke det, sætningen betyder. Man kan oversætte den, kom rundt omkring det her fænomen ved og oversætte den som han blev set af mig. Så det her fænomen, det er komplet forvirrende for os, der ikke er vant til det. Og det er jo selvfølgelig også forvirrende for kurdiske kursister, som skal vende sig til den her måde at lave en datasætning på. Et andet eksempel. Han så mig. We as ditim. Eller ditim. Og igen, han, we, jamen, det står her i akkusativ, så der står faktisk ham. Og mig, det står på kurdisk her i nominativ, så der står sådan set jeg, og så så. Så man kan komme rundt omkring det ved at oversætte det som, af ham blev jeg set. Så altså det her fænomen, ergativity, som også findes på Pashto, det er komplet forvirrende og meget underligt system. Så husk, på kurdisk i datid, så står subjektet, det står i akkusativ, og objektet står i nominativ. Og jeg vil lige gøre opmærksom på, at det her, det er kurmanji kurdisk.